Hej og velkommen til Spørg Kasper. Så er det blevet unboxing tid igen. Og hvad hedder det, jeg har fået en pakke for en af mine gode venner. Eller gode venner og venner. Jeg har lavet en unboxing af hans side før. Og hvad hedder det, det er JimmyBirdie.com. Han sendte et kæmpe maleri til mig på et tidspunkt. Og der stod jo, det kan I gå ind og kigge under videoen også. Men lige til at starte med, så kunne jeg se, at han har skrevet ham bagpå. Til alle Kaspers venner, 30%, altså der er 30% rabat på alle de her webshop, hvis man bare bruger koden Kasper30, husk, og så er det så www.jimmybirdie.dk, hvor han sælger alle mulige malerier og alle mulige sådan noget underligt noget. Men jeg prøver lige at unboxe den. Det er en lidt sjov indpakning det her. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er i, så det kan ligesom være alt. Det kan nok ikke være en bil, men ellers... Nej, jeg kan ikke få den op herovre, så kan jeg være det her ned. Det er sgu da halvsvær at få op. Det er fordi det er lidt svært at filme, mens man åbner sådan en her, så jeg sætter jeg lige op af. Jeg sætter jeg lige op af her. Jeg sætter lige der. Jeg går nok til at klippe det der video. Er det da godt? Jeg skal gemme pappet. Hvad fanden er det der? Der ligger først et kort her til Kasper fra JimmyBirdie. Og så er det skrevet kys. Ja. Hvad er det? Det er også et eller andet også et billede. Han laver også noget sådan nogle fede billeder. Jeg har det hængende inde. Nu skal jeg se, hvad det er det her. Det er en, kan man se her, en sweatshirt, tror jeg det er. By og dig. Jeg kan lige prøve at tage den på. Sådan der ser den ud. Hvad hedder det? Jeg synes, det er meget dejligt at have på. Det er meget lækkert. Husk, jeg lægger selvfølgelig et link hernede til hans hjemmeside. Og så husk at skrive Kasper30, når I køber noget, så får I 30% rabat. Og det kan jo godt være mange penge i længden. Men jeg håber, I nød videoen. Og så ses vi derude. Og tak, Jimmy. Vi ses.